Morgen, Nancy og Brittany. Hvordan har I sovet forresten? Hvorfor er I bur? Og hvad er disse mærkelige knæber på væggen? Wow, og hvem er ellers det her? Kan du fortælle pigerne, hvordan de kommer ud herfra, Horser Clown? Det ser ud til, at han tilbyder Brittany at trykke på en af knapperne. Nå, der er ikke noget valg. Det er værd at prøve. Wow, hvad er det? Nutella? Lyder ret godt. Wow, har du nogensinde set sådan en kæmpe spand Nutella? Nå, selv her klovn kan ikke lade være. Hvor lækkert. Og nu? Min Gud. Hvad laver han? Pas på, Brittany. Nej, hun er helt dækket af Nutella nu. Men er det virkelig så slemt? De siger, at chokoladebarer er meget nyttige. Og hvor lækkert det er. Lækkert. Grin ikke, Nancy. Lad os se, hvad der vil ske med dig. Jeg er dækket af chokolade nu. Hej? Okay. Det er rigtigt, Brittany. Du kan sige, at du er heldig. Så vi finder ud af, hvor heldig Nancy er. Nå, Nancy, lad os se. En regnbue. Og hvad betyder det her, klovn? Hvor smukt. Det ser ud til, at vejudsigten lovede regnbueregn. Pas på, Nancy. Wow, Nancy er helt dækket af maling nu. Hun ser ret lys ud. Det ser ud til, at her klovn ikke sparer på malingen. Ja, nu ligner Nancy, at hun er faldet i en vandpøt. Vent. Pas på, Brittany. Det ser ud til, at du trykkede på de 2 knapper på én gang. Hvad vil der ske nu? Det finder vi ud af. Honning. Sikke en kæmpe tønde med lækre, søde sager. Pas på. Wow, jeg håber, der ikke er bier i nærheden. Se, hvor meget honning, der er hældt ud over Brittany. Vil denne honningregn nogensinde stoppe? Nam, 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 nam. Hvad er det næste? Fjer. Nej, fjer er ikke lækre. De vil klastre til klistret hud. Stakkels Brittany. Du er en flyvende kylling, Brittany. Hvis jeg var Nancy, ville jeg ikke være så glad, for hun er den næste. Vi vælger knappen. Nancy, lad os se. Ups, det var præcis, hvad jeg talte om. Det var for tidligt at være glad. Se på denne enorme grønne slam. Hvordan det strækker sig. Jeg er ked af det, Nancy, men du bliver nødt til at svømme i slimen. Hvor ulækkert det er. Min Gud. Glem ikke at trække vejret, Nancy. Ligesom det. Ja, det er, hvad uheld er. Okay. Nå, Brittany, det er tid for dig til at prøve lykken. Nå, bortset fra fjerne. Hvad venter hende denne gang? Wow. Vent, er det glimmer? Sikke en skønhed. Og hvor meget er det? Hvem bestilte et brusebad af blå pailletter? Bestemt ikke mig. Vær sund, Brittany. Hey, de glimmer ser ikke så dårlige ud på dig, gør de? Wow, hvor smukt. Jeg tror, jeg burde bære blå glimmer oftere. Det klæder mig så godt. Nå, okay. Beundre dig selv, og det er nok. Det er tid til at spille videre. Tryk på knappen, Nancy. Så lad os se. Wow, det er en eksplosiv karamel. Det brænder så godt i munden. Nå, åbn munden bredt, Nancy. Det bliver sejt nu. Ja, Nancy ser ud til at have indset, at noget lækkert regner ned over hende. Hvor sejt. Det ser ud til, at Brittany også vil have noget. Hvad? Hey, det er ikke fair. Undskyld, Brittany, men at dele sådan en lækker godbid var ikke en del af Nancys planer. Det ser ud til, at den eksplosive karamel er slut. Tid til at gå videre til den næste udfordring. Nu er det din tur, Brittany. Hvem ved? Måske får hun også noget lækkert. Ups. Ja, dette er virkelig en meget lækker godbid. For katte, men ikke for mennesker. Se, hvor meget kattemad der er. Dette er nok til at fodre 100 katte, eller en Brittany. Det er ulækkert. Og hvilken speciel lugt. Ja, det er godt, at emballagen i det mindste er brugt op. Nancy sov ikke. Hvad? Tryk hurtigt på knappen.
Og din forventede et æg? Ulækkert. Nå, Herre Clown er fuld af overraskelser. Se på denne enorme kurv med æg. Skal det virkelig alt sammen vælte ud over Nancy? Nej, pas på. Det må gøre ondt og meget ubehageligt. Så mange æg. Det ser ud til, at et æg ramte Nancy lige i munden. Det ser ud til, at du ikke burde grine så meget af Britneys ven. Boom! Et præcist træf. Blah. Nej. Britney trykkede ved et uheld på så mange knapper. Hvad sker der nu? Det finder vi ud af. Wow, cola. Lyder godt, hvem kan ikke lide cola? Især når der er så meget af det. Herre Clown, det er tid til at give Britney denne forfriskende drik. Der bliver hældt så meget cola på Britney. Det så ud, som om hun indså præcis, hvad der blev hældt på hende. Hvor lækkert! Ja, Britney lugter nu af sød sodavand, men det var bestemt det værd. Vent. Hvad er det? Mel? En hel spand mel. Pas på, Britney, og luk hellere munden. Det er slet ikke så lækkert. Nej, vær venlig. Se bare på denne regn af mel. Min Gud. Stakkels Britney. Ja, Coca-Cola-regnen var meget rarere, ikke? Nå, pyt, du har bedre held næste gang. Nancy, det er din tur. Ups, 2 knapper igen. Hvad venter os denne gang? Wow, har du nogensinde set sådan en kæmpe bar flødeskum? Hvor meget fløde kan der være i sådan en tud? Lad os gå. Wow, hvor meget flødeskum? Min Gud, Nancy er endnu ikke klar over, hvor heldig hun er. Hej, vil denne krukke nogensinde løbe tør? Nancy er dækket fra top til tå i flødeskum. Er det virkelig alt? Nej. Clown har en anden gave til vores helt søde drøs. Forresten, det passer godt til flødeskum. Lækkert. En regn drøs. Det er lige, hvad jeg ønskede. Wow. Regnen ser ud til at være stoppet, og Nancy kan nyde sin godbid til fulde. Det ser ud til, at vi har en tyv. Britney, det er ikke fair. Selvom Nancy har så meget flødeskum, at hun ikke engang vil bemærke tabet. Det er tid til at trykke på knappen, Britney. Så, hvad har vi her? Wow, krydrede nudler. Sikke en stor pakke. Wow. Jeg håber, Britney elsker krydret mad, for nu venter der hende et helt bjerg af meget krydrede og meget velsmagende nudler. Lad os gå! Hvad? Wow, har du nogensinde set noget lignende? Så hvad betyder det at hænge nudler på dine ører? Britney, hvordan smager disse nudler for dig? Hey, bare lad være med at blive for ivrig. Det er trods alt meget krydret. Pas på, Herre Clown. Britney er ved at starte en brand. Vi har akut brug for vand. Det var det. Dette skulle køle hende ned. Føler du dig bedre, Britney? Næste gang, vær forsigtig med stærk mad. Nancy, det ser ud til, at det er tid for dig at trykke på knappen. Jeg kan ikke vente med at finde ud af, hvad Nancy får. Wow, det er noget nyt. En fyrværkeri? Så stor. Wow, hvor smukt. Herre Clown ved, hvordan man arrangerer en rigtig fest. Hvad er det næste? Vent et øjeblik. Er det en nøgle? Det ser ud til, at Nancy ikke kan bruge denne nøgle til at komme ud af buret. Det var det. Godt, Clara. Britney, du skal stadig arbejde hårdere på nøglen. Hæng ikke med nippet. Du skal nok få heldet med dig. Wow, Annie har købt sig en ny bil. Den ser sej ud. Og her er Wednesday i sin nye bil. Hey, hvorfor fik du den samme bil som mig? Du købte en som min. Piger, lad os ikke skændes. Jeres biler ser fantastiske ud. Hvorfor skændes om, hvem der købte den først? Det ser ud til, at udfordringen begynder. La. Min regnbuepakke er ankommet. Hvad laver hun? Er det bildekoration? Det er rigtigt, jeg skal have en regnbue-indjørningbil. For at gøre dette, skal du bare hænge et blødt regnbuetæppe.
Det er vigtigt at dække hele bilen. Jeg vil ikke have, at min og Wednesdays bil skal være ens. Lad os ikke glemme regnbuen på hjulene og et enhjørningehorn. Wow, Anna, din bil ser så magisk ud. Wednesday, hvad synes du? Jeg vil ikke engang kommentere denne regnbuegalskab, men jeg har en idé. Jeg vil også dekorere bilen i min egen stil. Det er bare at bestille alt, hvad jeg har brug for. De er allerede her. Er han egentlig ok? Han ser lidt bleg ud. Det er Quentin. Han arbejder for Dracula. Tak. Nå. Sort spray. En god mulighed for hurtigt og rent at male bilen i min yndlingsfarve sort. Den tørrede. Klam! Selvfølgelig har jeg brug for tilbehør. Jeg vil have en vampyrbil. Quentin var min inspiration. Det vigtigste, tænder og hugtænder. Min bil ser skræmmende ud, præcis som jeg vil have den. Hvad er det? Er det en ny stil Wednesday-bil? Wednesday og Ed, jeres biler ser fantastiske ud. Anna, bestilte du noget igen? Ja, der er små ting her. Nogle legetøj til interiøret. Jeg smider bare regnbuetæpper på sæderne. Wow, hvor er de bløde og klare. Lad os ikke glemme bagsæderne, fordi jeg har mange venner, der normalt sidder bagved. Jeg tror, de ville kunne lide det der. Og lad os ikke glemme rattet, blødt som hele min bil. Og min favorit, Huggy Lucky. Ingen tur uden den. Og nogle regnbuenhjørninge og plysdyr. Der er meget lidt tilbage, og min bil vil være helt klar. Wow, Edek. Din bils interiør ser bare fantastisk ud. Jeg vil ikke lade det være sådan. Jeg vil også gøre interiøret, men kun meget sejere. Jeg havde bare et sort tæppe til mine sæder. Lad os sætte flere sorte puder og min yndlings Huggy Wuggy, som for nylig brændte og blev sort. Lad os ikke glemme rattet. Jeg kan allerede forestille mig, hvordan jeg vil køre på vejene. Der er meget lidt tilbage, og alt vil være klart. Et par klistermærker og min ven. Forresten, hans navn er Jack. Han er sjov. Og nogle gaver fra mine forældre. Hvad kunne være bedre? Jeg får gåsehud af dette seje interiør. Er det en anden ven? Ja, det er Bob. Hvilken slags rædsel er dette? Er det Halloween? Vil du møde min ven? Lad os gøre denne red. No! Lad os gemme os! Onsdag, hvad laver du der? Hånd, giv mig nøglen. Kom nu, kan du skynde dig? Tak. Så, onsdag, hvad laver du? Kan du fortælle os det? Emmet, hej. Hvordan har du det? Vi har onsdag til at lave noget her, men vi ved ikke hvad endnu. Jeg vil fortælle dig alt. Nøgle? Hej, hvor er Hunt? Jeg finder dig Sloth. Han vil ikke arbejde. En gang bad jeg ham om hjælp, og han løb væk. Hvor er du? Jeg vil ikke engang. Bare Holger. lidt vred. Kom ud. Han er ingen steder at finde. Til en hjælp, Tip. Jeg finder dig og sender dig til Jeg dine er forældre. Reese. Hvad er dette signal? Mærkeligt. Hvad er disse? Ahem. Hvad sker der? Hej, Wednesday. Hånden og jeg åbnede en skønhedssalon. Hvad synes du? Du gjorde hvad? Hånden, du er håbløs. Så jeg har ikke beskåret min buskruser ved stammen i lang tid. Jeg tror, det er tid til at gøre det. Mine roser dufter så vidunderligt. Og nu, tid til min rap-eat. Wednesday? Hvad laver du her? Hvad? Han er hvid. Okay. Lad os se, hvad jeg har i bagagerummet. Lad os gøre det. Vi holder fest om onsdagen. Vent, du skal lukke øjnene. Intet problem. Jeg har netop et regnbue-tørklæde til sådanne lejligheder. Jeg elsker overraskelser.
Og Emmy, du vil ikke kunne lide denne overraskelse. Alt ser meget skræmmende og ulækkert ud. Og jeg glemte det. Det er onsdags kuffert. Nå, som forventet. Emil, hold ud. Det bliver skræmmende. Lad os håbe, at der ikke er slanger, men bare i det mindste rotter. Hvad ellers var her? Noget blødt? Hvor interessant. Wizzy, jeg kan virkelig godt lide overraskelser, så fortæl mig det ikke. Og vent, hvad er det? Jeg ville tro, det var en slange, men hvor vil vi få det her? Nej. Det er en slange. Wizzy, hvad laver du? Ja. Onsdag. Det var for meget. Onsdag Hurra! vil... Vi hørte cello nu. Jeg har ventet længe på at høre det. Hvilken slags rædsel er det? Sluk det. Kun Ennard kan lytte til denne musik. Jeg ville ikke ønske dette for min værste fjende. Det er godt, at jeg har købt nye højtalere til min bagagerum. Bob, lad os vise, hvad rigtig musik er. Wow, har vi en musikalsk kamp? Hvor sejt? Hvordan vil Emma svare? Hvad? Jeg troede, det var katte, der skreg. Nej, det er Wednesday med hendes cello. Wednesday. Og hvad er det? Hint. Er du DJ'en? Jeg lærte dig bedre. For mig lyder det meget fedt. Jeg ved, hvordan jeg danser lige nu. Kom så. Okay. Jeg indrømmer, der er lidt drilleri i denne melodi. Vi kan danse. Piger, hvor sejt. I kan lide noget til fælles. Musikken bragte alle sammen. Bravo hånd. Woo! Giv mig brillerne her. Hvad? Jeg vil have en donut. Vil du lave en? Lad os se. Ja, det vil jeg. Jeg er klar. Jeg vil gerne lave denne donut til dig. Først hælder jeg dejen i denne donutmaskine. Okay. Jeg fylder alle hullerne. Sådan. Perfekt. Nu lukker jeg den og venter lidt. Og jeg vil lave den perfekte regnbue-donut. Fordi simple donuts er så kedelige. Min vil være den mest rosenrøde, den mest sjove og selvfølgelig den mest lækre. Jeg vil helt sikkert vinde denne udfordring. Sikke en god fyr, du er. Det er fantastisk. Du vil få succes. Men hvad med dig? Selvfølgelig. Sorte donuts er de lækreste, men der mangler noget. Selvfølgelig en lækker sauce. Hent. Hjælp mig med dette. Kom nu. Okay. Sikke et mareridt. Jeg er bange for det. Giv mig skålen her. Okay. Nu har jeg et sted at hælde jordbærsauce i. Og nu vil jeg bruge dette. Det vil være mere praktisk at dekorere donuts på denne måde. Det er, hvad jeg har brug for. Vi skal muntre dem op. Hvad er det her? Jordbærsauce. Darren, du forskrækkede mig. Det var latterligt. Nu vil jeg dekorere mine donuts med sauce og den mest lækre glasur. Dekorationen er simpelthen genial. De er smukke og lækre. Nogle skræmmende. Og mine smukke donuts er klar. Jeg vil sprede dem ud og drøse med flormelis. Dette er så klassisk. Meget velsmagende opskrift. Ja, det er det, du har brug for. Meget Se. godt. Ser godt ud. Og se min donut. Min mest rosenrød. Meget flotte donuts. Bare et syn. Ja, jeg vil drøse dem med. Det er en åben. Vil du prøve at lægge? Okay, jeg vil drysse dem sådan her. Ja, denne kombination er den mest lækre. Hej skat, spis det. Lækker. Det er en meget interessant donut. Og den er sjov. Jeg prøver den. Den er ret velsmagende. Så smuk. Jeg kan lide den. Lige hvad du har brug for. Og disse? Så enkelt. Jeg tror, jeg vil prøve det næste. Sable Donuts. De dufter så godt.
Hvor lækkert. Alle donutsene viste sig at være gode. Men hvilke skal man vælge? Selvfølgelig disse. Jeg er meget glad. Hvordan åbner man Jeg dette? vil have pasta. Lav det til mig. Det er ligesom kogende vand. Så jeg vil hurtigt lave den lækreste pasta. Det er næsten det. Hvad har jeg her? Nok varm. Pant, herover. Nu skal du hjælpe mig med at finde ud af, om vandet har kogt. Hvem? Tak, jeg kan sige, det er kogt. Tip. Er du brændt? Nej. Det var meget varmt. Så vandet er klar. Hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg tror, jeg laver pastaen selv. Og jeg er dækket af mel. Det er så sjovt. Det er okay. Gem det lidt af. Det er bedre. Jeg lægger melet på en plade. Og nu laver jeg ægte hjemmelavet pasta. Husk at tilføje æg og salt. Nu skal jeg ælte denne dej. Det er ikke nemt. Selvfølgelig, ven. Det bliver meget lækkert. Jeg tager det mest usædvanlige. Pasta. Jeg laver individuelle stykker. Og selvfølgelig tilføjer jeg noget ekstra. Jeg ved ikke. Det er det. Jeg vil have pasta. I alle regnbuens farver. Den smukkeste lille pasta. Nu vil jeg forme et stykke. Jeg vil have flere af dem. Og nu vil jeg skære dem i små stykker. Og selvfølgelig bruge et rivejern. Dette vil give dem form. Nå, pastaen går ned i panden. Du er så dygtig. Sikke en klog pige. Så min pasta er ret klar. Du har sandsynligvis brug for noget ketchup. Jeg kan ikke se noget. Mine briller. Er det ketchup alligevel? Hvorfor? Eller ikke rette op. Vi skal presse mere ud. Bedstemor, lad mig hjælpe dig. Vi har brug for Open Age. Hold da! Jeg tror, jeg er helt smurt ind i ketchup. Ja, det er helt sikkert ketchup. Vi skal være mere forsigtige. Lad være med at grine. Jeg lavede min pasta. Faktisk meget bedre på denne måde. Det er allerede gjort. Nu på tallerkenen. Noget mangler tydeligvis. Kan ikke. For mange. Nu gør vi denne stilling pænere. Sepia-blik er hvad jeg mig har brug for. Sort har aldrig hørt før. Jeg vil gøre min holdning fantastisk. Hvilken sort, dyster, smuk holdning. Nu er det, hvad den har brug for. Det eneste, den mangler, er rød. Tilføjer noget ketchup. Jeg hælder det ovenpå. Så smuk, makker. Jeg vil være endnu bedre med øjnene. Hvad er det? Hun er som altid. Jeg fik sådan en regnbuepasta. Jeg vil bare spise det. Prøv det, Jill. Dette er en mærkelig ret. Du skal prøve det, ven. Ærligt talt, jeg har ikke lyst. Det ser ikke lækkert ud. Det er ulækkert. Og jeg vil have denne pasta. Det er lækkert. Lækker! Jeg vil elske at spise denne pasta. Det er det, jeg har brug for. Det er så smukt. Jeg elsker det. Det er vinderen. Hurra! Der er det. Jeg har slået jer fyre. Vi skal forberede os. Jeg vil have en drink. Lækker og sød. Han, er du klar? Jeg er klar. Hvad er der? Forstod du det? Skal jeg starte? Okay. Så jeg vil tage meget smukke, men sure bolsjer. De vil hjælpe mig med at implementere min idé. Hey. Så jeg vil sætte dem i centrene. Der vil være et flerfarvet mirakel. Jeg tog dem, fordi de er så smukke. De er forbi. Nå, okay. Mellemstedet på plads, og jeg sætter dem i ovnen. Det bliver nødvendigt at varme dem op lidt. Farvel. Sådan.
Og nu er det tid til at køle min ret. Jeg vil tage den ud af formen. Sikke en smuk fremmøde. Ja. Flotte gider, men ret sure. Nu vil jeg tage M&M's og selvfølgelig sortere dem efter farve. Det bliver endnu smukkere på denne måde. Hvor lækkert det er. Jeg vil tilføje M&M's til drinken, og selvfølgelig fylde den med Sprite. Sikke en lækker cocktail. Den bliver endnu mere velsmagende med fløde. Det er meget cool. Med krymmel bliver det lækkert og smukt, og små sugerør. Det er noget utroligt. Jeg vil give min datter deres sunde selleri-cocktail. Jeg tager den hele. Jeg tror, jeg kan gøre det. Og kom nu. Og hun vil nok ikke kunne lide det. Nå, min mest sunde cocktail til mit barnebarn er klar. Smuk og med så mange vitaminer. Pynt med en stilk selleri. Og han er stærk. Cool. Meget. Nej. Hånd. Et glas. Jeg tager et ordentligt glas, og selvfølgelig smør med jordbærsirup. Hvad skal jeg hælde her? Måske bliver det Sprite. Selvfølgelig tilføjer jeg farvestoffet. Og rør det hele med risstrå. Hænder. Hjælp. Okay. Du skræmte mig! Tænd det igen, og de takker det væk! Hånd. Skynd dig. Super ting. Hånd. Creme er lige tilpas. Det ligner meget et armbånd. For den bedste effekt vil jeg hælde rød sirup. Og sætte et øje og en edderkop på toppen. Det er lækkert. Perfekt. Alle har forskellig smag. Prøv min. Hvor smukt. Jeg vil prøve denne cocktail. Fantastisk. Den er meget god og lækker. Og denne her. Jeg vil ikke engang prøve denne. Jeg prøver denne. Lækker. Lækker. Et glas er tom. Men drinken er meget velsmagende. Det er vinderen. Jeg tager en til. Hurra. Jeg vandt igen. Så glad. Hvad er det denne gang? Nu vil jeg have en salat som denne med kiks. Ja. Selvfølgelig. Intet problem. Jeg fangede det dig. Jeg tager gitterbladene og sørger for at rive dem i stykker. Hvad tilbyder du mig? Tak. Men lad være med at spille sådan mere. Jeg har brug for disse grønne blade. De er så sunde og lækre. Det bliver en vidunderlig salat. Og dette er vidunderligt kød. Det skal også skæres i stykker, der passer perfekt til en salat. Nu vil jeg arrangere det pænt. Jeg laver Caesar-salat, så jeg får brug for nogle tomater. Der er ikke nok kiks endnu. Kiks er, hvad du har brug for til sådan en vidunderlig salat. Lidt mere ost for fuld smag. Meget vidunderligt. Hej Joe. Og dig. Og jeg er midt i det hele. Jeg vil bruge sådan en sjov forme. Jeg skærer fingre ud af agurker, radiser og peberfrugt. Ja, det er så smukt. Og jeg vil sætte dem på pinde. Jeg vil have en kebabsalat. Helt rigtigt. Hvor smukt. Hurra! Helt stikke spørger dig. Hvor sjovt. Nu vil jeg lave en buket. Det blev til en vidunderlig lækker salatbuket. Og duften. Fantastisk. Det er slet ikke sjovt. Rød peber. Den er lige perfekt. Jeg skærer dig nu. Du skal fjerne frøene og lægge en salat i stedet. Jeg vil skære agurken i skiver. Jeg elsker pænt. Så vil jeg lave et meget smukt, sjovt ansigt, der bider.
Måske smukt sætte salatmonstre på en tallerken. Har du alting klar? Så meget mad. Og penne? En interessant salat. For at være ærlig er den ikke særlig velsmagende. Hvad ellers vil jeg spise? Hvilken slags stykker er det her? Hvad er den sorte ting der? Det er en oliven. Det smager ulækkert. Hvilken slags salat er dette? Og ja, det er det. Dette er vinderen. Jeg har vundet! Jeg er en fantastisk kok! Hvor er vi? Jeg ved det ikke, men jeg tror, det bliver sjovt. Bånd og åbner låget først. Bombe! Vi er på den! Stop! Vent, denne bombe lugter godt. Jeg tror, den er god nok til at spise. Wow, jeg troede aldrig, jeg kunne smage en så lækker bombe. Det ser virkelig lækkert ud. Jeg synes, du skal dele med din ven. Hey, hvad? Jeg forstår ikke noget. Hvem gav dig tilladelse til at tage et stykke? Jeg spiser denne uvirkeligt lækre bombe selv, ved du? Men det sænker timeren. Ja, det er rigtigt. Og jeg vil spise det. Det var meget godt. Jeg tror, at et lag alligevel ikke er spiseligt. Min Gud. Lily, hvis du har en lækker bombe, hvad er der så under dit låg? Der er en rigtig bombe herinde. Vi bliver alle sprængt i luften herinde. Vent, hvad er det for en lyd? Jeg tror, nogen har brug for min hjælp. Super Vita er på vej. Piger, jeg er allerede her. Bare rolig. Jeg vil nemt afvæbne jeres bombe. Men først skal jeg beskytte jer. Takket være disse bånd vil alle vide, at det er farligt at være i nærheden af jer. Det er på tide, jeg også slipper af med den bombe. Det er okay. Jeg vil uskadeliggøre dem på ingen tid. Jeg kan ikke. Det er en skam. Ups. Piger, bare sig det ikke til nogen. Hvad? Hun fløj væk. Hvad skal vi gøre nu? Stop! Hold dig rolig! Måske kan vi få hjælp fra papa? Måske showkylling? Nej, vi er ved at springe i luften. Stop! At skære en bombe op er heller ikke en god idé. Jeg ved, hvad vi skal gøre. Vi skal klippe ledningen med disse bidetinger. Jeg skal bare finde ud af, hvilken ledning jeg skal klippe. Jeg håber, det er den røde. Jeg har det! Vi er redde! Juhu! Hvad? Nej. Wow. Jeg vidste ikke, at bomben var chokolade. Det er så godt! Den mest lækre eksplosion i mit liv. Lad os lege. Vi har brug for flere slik. Okay. Wow. Der er et rigtigt professionelt kamera herinde. Emma, vil du tage et billede af mig? Ja, du er en model. Lily, se hvor smuk du er her. Kan du tage et flot billede af mig nu, tak? Ja. Okay. Ja. Vent, jeg vil have de seje briller på. Okay. Jo. Ja, du ligner en rapper. Hvad? Giv det til mig. Sikke en redsel. Du ved bare ikke, hvordan man tager billeder. Tag dit dumme kamera væk. Det er et godt billede. Det er sjovt. Wow. Hvem har brug for billeder, når man har et chokoladekamera? Wow. Jeg tror, hun kan samle os. Wow. Hun forvandlede sine briller til chokoladebriller. Lækkert. Så lækkert. Så hvad? Jeg vil have nogle ekstra chokoladegodter. Helt sikkert. Jeg har min Snickers. Sikke en stinker. De Snickers burde være blevet smidt ud for længe siden. Hvorfor? Se, nu kan jeg spise dem. Det er vildt fedt. Min Gud, jeg kan lide det. Kunne du gemme et stykke kun til mig? Ja? Tak.
ingen måde. Tænk ikke engang på det. Hej, Emma. Vil du ikke bytte? Jeg giver dig mit kamera, og du giver mig dit. Ikke tale om. Er det sådan? Så tager jeg det bare for mig selv. Læg den tilbage. Det er mit kamera. Fjern dine hænder fra det. Lily er nu lavet helt af chokolade. Nej. Sikke en redsel. Jeg brækkede hendes arm af. Selvom. Sikke en redsel. Det er en chokoladehånd. Så det er meget lækkert. Lækkert. Ja, så godt. Lad os se. Wow! Jeg har fået en helt ny iPhone. Mig også. Heldig os, ven. Mærkeligt. Der kan være 2 identiske iPhones. Kom nu, nyd øjeblikket. Min iPhone lugter mærkeligt. Jeg ved det. Det er chokolade. Lækkert. Så min iPhone er ægte. Hurra! Jeg vil kunne tage de fede selfies. Selfies med din ven. Nej. Jeg tror, jeg har en god idé til, hvordan jeg kan lære dig en lektie. Der går hun! Hjælp mig! Nej! Nej! Hvad har du gjort? Mig? Du tabte den selv. Nej. Den er i stykker. Hvad skal jeg gøre? Helt sikkert. Jeg bytter den for en lille chokolade-iPhone. Lily, hvad med, at jeg giver dig min iPhone, og du giver mig din? Jeg er enig! Hej. Du fortalte mig ikke, at iPhonen var i stykker, så jeg annullerer denne handel. Jeg vil have min chokolade tilbage. Der er næsten intet tilbage. Måske kan denne chokoladeoplader redde mig. Lad os prøve. Wow! Det er sandt. Nu har jeg en hel chokolade-iPhone igen, og jeg kan nyde denne uvirkelige smag igen. Wow. Min Gud. Måske vil min oplader også gendanne glasset på min iPhone. Det virkede ikke. Du burde se hende her. Så, hvor skal du hen? Jeg tror, jeg ser ret mistænkelig ud. Hvad er der under din hjelm? Mig. Ingenting. Slet ingenting. Lad os tjekke det ud. Tag den her dumme hjelm af med det samme. Har du det? Hvad? Der er ingenting. Okay. Så der har du det. Det er bare ingenting. Undskyld mig venligst. Kom nu. Her er, hvad vi siger. Jeg ved ikke hvorfor, men det virker ikke. Jeg kan ikke engang vaske mine fødder. Vi er snart færdige. Bare rolig. Jeg er ren. Ren? Jeg har ikke noget forbudt med mig. Jeg giver dig hurtigt et tak. Først har jeg brug for en sushi-konfælde lige der. Den er næsten klar. Hej, det er mig. Kan du høre mig? Hvad? Jeg skal helt op til toppen. Nå, er I klar til det? Jeg tager babyen til hans destination. Afsted, lille mus. Alex venter på dig. Vi skal rense røret! Hvor kom musene fra? Tak. Kan du se? Er du her igen? Tilsyneladende ledte Alex efter dig. Er du klar? Okay. Der er ikke flere mus tilbage ved din vandbehandling, sådan. Jeg er gammel. Du skal vide, hvordan man håndterer rør. Med dem foregår der noget mistænkeligt. Vent bare. Stop det. Hvorfor? Ja. Bare rolig. Jeg tog kun hans hoved med. Det gjorde det virkelig. Der går. Wow. Og kyllingen fra KFC. Jeg elsker den. Hvad har du ellers? Åbn ikke. Hvorfor skulle du gå igennem besværet? Tag hellere en spand fra KFC.
Velbekomme. Og jeg vil gå. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det er ikke sandt. Det er det ikke. Fred! Jeg har aldrig set en kanin før. Det er ikke min mave. Du har fået det hele blandet sammen. Endelig. Dejlig frokost. Stop! Er der lidt langt derinde? Jeg skal vise dem! Gå. Wow. Det var det, jeg troede. Vil du holde op med at lyve for mig hele tiden? Hvad taler du om? Jeg sagde det aldrig. Vi er ved at finde ud af det. Jeg foreslår, at vi spiller et spil. Gæt, hvor burgerne er. Hvad laver du? Hvor er kaninen? Jeg burde huske det. Det er her. Så her. Det er bare burgerne. Så, det er her. Det kan det være. Jeg så det i dine hænder. Jeg tror, du ser det. Jeg føler mig slet ikke værdsat her. Okay, lad være med at gå nu. Ja, mand. Jeg har brug for en snack. Ben, du er så god. Det var ikke meningen. Du sidder så stille under min ostehat. Hvor meget længere? Stop! Hvem er du? Du minder mig meget om Milla. Jeg tror, I vil ligne hinanden meget. Hvem er hun? Jeg kan ikke spejle for mange vægge. Ser du? Din maling falder allerede af. Den skal gøres om. Ja. Bestemt. Okay. Hvad er der i spanden? Måske er det slet ikke maling. Du kan se det selv. Okay, godt. Nu vis mig rullen. Det gør ondt. Nogen bed mig. Hvad var det? Og min tommelfinger gør virkelig ondt. Lad mig vise dig nu. Det er første gang. Rolig. Åh, min Gud. Jeg fanger dig alligevel. Det føles så godt. Ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Underligt, hvorfor kilder det så meget? Hjælp, hjælp. Alex, hvad er der galt med dig? Kom så væk fra fængslet. Det er bare hendes mave. Hvad? Jeg vil Nej, spise det er dig. ikke min mave igen. Hør og se. Hvad sker der? Jeg er på vej alligevel. Under alle omstændigheder lover jeg, at jeg vil fange Camilla. Du driller en almindelig Ja, måske. pige. Hamster her. Venner? Vær stille. Nu har jeg også en lille ven. Jeg vil kalde ham Steve. Du vil blive. Vel. Hej der, stop. Stop. Du kan ikke tage dyr med herind. Men det er Chichi. Det hjælper mig med at lave tricks. Kan du lide Jeg tricks? kan gøre meget. Nu er vi... Jeg vil ikke have nogen skøre mennesker her. Farvel. Du burde ikke tænke Jeg sådan. vil vise dig, hvad jeg Live tager. lige nu. Efter du ser på denne amulet, vil du falde i søvn. Jeg er så homoseksuel. Alex, se! Jeg er super billig. Det er ikke ham igen. Men han kunne måske blive Det er brugt. arbejde. Ja, det er arbejde. Det er rigtigt. Jeg kan lukke dig ud. Åbn trammerne hurtigt. Det er gjort. Jeg er fri. Alt takket være aben. Det hedder Billy. Et øjeblik, jeg skal lige skifte. Undskyld. Jeg lavede mit undertøj. Ding, Noget Chichis. ligesom mig. Du missede JC Ring Ingen and vil bemærke Easley. det. Det ser så godt ud. Okay. Der er ingen her. Det er på tide at komme. Det er stille.
Hvad gjorde jeg? Gå ud! Hvad foregår der? Hvor kommer lyden fra? Hvad skete der her med Roselix? Troldmandstræning en Minty Monkey. Jeg savner dig så meget. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig så meget. Lad os se det sammen. Sådanne smukke kager. Jeg er klar til at vælge dolken til min. Wow! De lækre orme er fantastiske. Lad os nu se på, hvor mange der er. Nu er det Jeg er bange for, at jeg får noget, der er mindre velsmagende. Jo lov med at klamme. De er så grimme. Jeg kan ikke sætte det på min kage. Aldrig i livet. Det kan ikke hjælpe. Om du vil eller ej, jeg bliver nødt til det. Jeg lukker øjnene, så jeg ikke behøver at se det. Mor, de bevæger sig. Det er så frygteligt. Du er så lille. Du skal putte alt i. Jeg troede ikke, du var så ond, Kate. Jeg troede, du var min ven. Ja, det er ikke et kønssyn, men det er ikke min skyld. Det er reglerne. Jeg vil ikke have det i munden. Ormene vil bevæge sig. Jeg overlever det ikke. Ulækkert. Vi skal spise kagen med pynt med det samme. Det er stadig ulækkert. Det smager så meget af orme. Jeg tror, der er noget, der kravler i mit ansigt. Nej. Orme igen. Jeg er så træt af dem. De er kravlet ind i mit hår. Hvornår ender det? Kan jeg passe bedre på, tak? En orm landede lige på min næse. Denne ting. Jeg ved det ikke. Og alle de sprækker i mine gummibamser. Jeg kunne ikke tænke på bedre dekoration. Jeg er sikker på, at de ikke kun vil pynte min kappe, men også gør den meget mere velsmagende. Se, hvor flotte de er. Det ser virkelig fantastisk ud. Hej! Min lille Besjagamush. Du har ingen idé. Jeg er klar til at spise en hel kage på én gang. Jeg kunne ikke tænke mig en bedre kombination. Hej, giv mig en god bid. Giv mig mindst en bid, måske. Venligst? Hvad er det for noget vrøvl? Du behøver ikke engang hjælpe med det. Det er svaret, jeg ikke forventede. Det er okay. Jeg skal lære dig en lektie, veninde. Ja, slet ikke. Jeg kan stå op for min tro. Lad os se, om du kan vise dig stærkere. Forsvar dig. Forsvar dig. Jeg tabte. Jeg får ikke smagt kagen. Jeg vil minde dig om det. Jeg har en ny plan. Sikkende. Jeg har en ny plan. Nu er hele kagen garanteret din. Jeg er klar til at dreje hjulet først igen. Nej, jeg bliver blæst væk. Sikke min stærk vind. Nej, det kan ikke være. Lad det chili pepper. Det er endelig en ond en, ikke en sød en. Lad os se, hvordan du klarer den. Jeg er sikker på, det er en riv. Er på min side denne gang. Du har marmeladeøjne. Det er ikke fair. Hvad er det? Alt er tilladt. Det er sødt. Sødt. Jeg havde gode marmeladeøjne. Se på min kage. Min Gud. Det er den bedste kombination af smage. Jeg vil huske denne kage for evigt. Jeg vil også prøve den. Ikke tale om. Du delte den ikke med mig. Og det vil jeg heller ikke. Skørt. Du var lige ved at skade mig. Nå, nu vil du bestemt ikke rode med min kage. Og hvorfor har du brug for denne gaffel? Og med mine hænder smager det bedre. Og desuden kan du få meget mere ind i munden på én gang. Jeg kan ikke forestille mig, hvor lækkert det er. Det er ikke en kage, det er en sød drøm. Du har ret. Men det har en ulempe. Heldigvis er der kun marmelade tilbage. Hvad hvis du kaster den op og fanger den med munden? Nej, jeg missede. Jeg ved ikke, hvordan det skete. En skæbnetrik. Jeg må prøve marmeladen alligevel. Nu er det din chili-peber-kage. Tak, fordi du mindede mig om det. Okay, jeg begynder med dekorationerne. Forresten, det viser sig ret godt. Se, hvor godt de farver passer sammen. Lad os nu finde ud af, hvordan din kage smager. Du kunne have gjort det uden os. Det ser ud til, at jeg skal arbejde. Jeg bliver nødt til at bytte. Jeg kan allerede smage krydderiet.
Min chili! Ja. Jeg ved ikke, om det kommer til at overleve på det. Du vil intet se. Intet godt kommer ud af det. Forsøg ikke at forkæle mig. Gør det færdigt. Det er det. Det ser ud til, at jeg overdid det alligevel. Jeg skulle ikke have lavet en rigtig peber. Hold ud, Kate. Jeg henter noget vand til dig. Det føltes så godt. Det er min tur til at dreje hjulet først. Kaktus. Det er det, jeg taler om. Men det er skræmmende. Hvordan skal jeg spise det? Vent et øjeblik. Jeg tror, der er en fejl. Hjulet stoppede på ris. Så op. Der er ingen måde at snyde på. Det er rigtigt, det kom til mig. Nu spinner jeg hjulet. Mike? Hey, jeg får noget lækkert. Gud, hvad betyder det? Så mange varianter. De vil give mig en liste. Måske en af dem. Jeg vil prøve det selv. Jeg tror, at hvis man kombinerer farverne, vil det blive meget smukt og lyst. Gud, det lugter lækkert. Jeg kan næsten ikke lade være med at spise det. Det bliver virkelig godt. Jeg vil elske at få en kage som den. Du behøver ikke kun bruge vingummi til dekoration. Du kan spise en bare for sjov. Ja, du har ret. Wow! Fantastisk. Det er virkelig sødt. Jeg tror, jeg vil have, at du spiser det. Perfekt. Det er genialt. Du er en fantastisk dekoratør. Tak. Det store øjeblik er endelig kommet. Du kan prøve, hvad jeg har. Jeg er ikke i tvivl. Det er virkelig lækkert. Du har fuldstændig ret. Jeg stopper ikke, for jeg har spist det hele. Hey, men du er rodet. Hvor er dine gode maneter? Det har været en dag eller to. Misundelig på mig. Jeg glemte helt, at du kan lave bobler af tyggegummi. Måske skulle vi stoppe. Denne boble skræmmer mig. Den er virkelig stor. Det er det, jeg må gå for at stoppe det, undskyld. Men jeg har gjort det længe. Du har fået mig helt indviklet i tyggegummi. Det er alle forrædere. Men det er din egen skyld. Jeg sagde jo, at du skulle stoppe. Nej. Sikke en underlig kaktus. Jeg kan ikke spise den. Find på noget. Det er dit problem. Jeg har en idé. Jeg vil forsøge at få det til at ske. Nej. Jeg har brug for noget mindre. Disse er også for store. Men manikursaksen er lige tilpas. Tid til at give min kaktus en klipning. De tårne skyder åbenbart ikke den. Det var det, trilling handlede om. Jenny. Tak. Jeg håber, jeg nu kan spise min kaktuskage og ikke komme til skade. Men hvorfor tager det så lang tid? Jeg falder allerede i søvn. Hey, vågn op. Hvad tror du laver? Jeg var bange. Skynd dig at dekorere. Jeg har brug for det. Jeg er nødt Jeg bragte min kaktus på et rivejern. Det bliver meget mere praktisk at bruge til dekoration. Se, hvor jævn den er. Jeg gjorde et godt stykke arbejde. Godt for dig. Tid til at finde ud af, hvordan det smager. Kaktusen er lidt bedre, men over. Nå, det er ikke dårligt. Det er fantastisk. I dag er det Freds fødselsdag, og pigerne har gjort alt. De har bragt en kage, dekorationer, alt for at sikre, at alle føler en festlig stemning. De kunne ikke være gladere for at hjælpe deres ven med at fejre. Og Fred føler sig meget taknemmelig for, at han har venner som Hailey og Rachel. Tid til at skære kagen. Den bedste del af det hele, hvis du spørger mig. Og så dele med sine gæster. Wow, det er ekstremt små stykker. Fred, hvad sker der? Rachel og Hailey er i chok over, at du vil opføre dig på den måde, og er klar til at give lidt igen. Vil du have kagen helt for dig selv? Intet problem. Den er din. Stadig ret lækker, ikke? Og den lille lektion har ført os til en udfordring. Hvad bliver det denne gang, spørger du? Nå, Hailey har et kort, der siger lille bid, Fred medium og Rachel stor. Og det betyder, at hver af dem vil spise den størrelse portion mad. Runde 1 citroner. Dette bliver bittersødt. Hailey, heldige pige, behøver kun at lide en smule. Okay.
Fred, hvordan har du det med din mellemstore bid? Mand, det må være surt. Ja, Rachel. Tid til at skinne, pige. Vi tror på dig og den imponerende præstation, du lige har vist. Det er runder som denne, der får os til at elske udfordringer. No. Hvad bliver det denne gang? Rachel er blevet nedgraderet til lille. Fred ser på stor, og han kunne ikke være gladere for det. Og Hailey, ved du, hvad det efterlader dig? Hotdogs. Lækkert. Rachel tager en lille, fin prøvesmagning af sin ret. Flot klaret. Hailey, det er din tur, min ven. Den normale bid var lige nok til virkelig at vække hendes appetit. Okay, stor fyr. Det er din tur. Ingen formelle ceremonier for Fred. Fantastisk. Hailey, vi ser, hvad du laver derovre. Er det tilladt? Ville ønske, jeg havde tænkt på det først. Vi er allerede videre til næste runde, og det er stadig ikke klart, hvad der er bedre. En stor eller en lille bid. Fred bland dem og del dem ud. Hailey får den største portion. Fred et sted imellem, og Rachel den mindste mængde. Vores trio har god grund til at være nervøse. Peberfrugter. Hailey går i panik, og Fred er lige der med hende. Rachel er heller ikke tilfreds. Burde være taknemmelig for, at hun kun skal nappe spidsen af. Alt godt? Ser sådan ud, men måske har hun en høj tolerance. Fred bider modigt i sin peber, og igen, tilsyneladende er de ikke så stærke, som de her fyre frygtede. Vent et øjeblik, der er det et tegn på lidt styrke. Hailey, klar eller ej? Du kan klare det, skat, men det her kommer til at brænde på din tunge, okay? Sagen er, at det er frøene, der er de stærkeste. Og jo større bid, jo flere frø får du. Ring til brandvæsenet. Hailey brænder op. Efter den runde er alle snæver lidt flossede. Bliver det endnu værre denne gang? Nej. Rachel, medium. Fred, lille. Hyha. Og Hailey vil tage den store bid igen. Og hun er bange for, hvad det kan betyde. Ingen tid som nuet. Løft det lov. Tada. Wow, så. En i slagkage. Pigerne er i den 7. himmel. Især fordi de blev snydt for kage tidligere. Og Fred, hvad der går rundt, kommer rundt, mand. Prøv ikke at være for skuffet. Bordene vinder meget hurtigt under udfordringer. Shuer klar, gå. Nå, det her det er officielt noget møg. Bare sin lille skefuld. Den var så lille, at jeg næsten ikke kunne smage isen. Min tur. Mange tak. Bare himmelsk. Ja. Nu hvor I to er færdige, tager jeg den. Den er helt min. Det gør ondt i mine tænder. Hvorfor sætter du dig ikke bare tilbage og slapper af, Hailey? Jeg tager over herfra. Det er lige det, jeg taler om. Og det er trods alt min fødselsdag, så ingen klager. Fuld fart frem til næste runde og næste ret. Er det ikke bare den bedste udfordring? Hailey, håber du har blandet de kort godt. Disse 3 er flyvende, og er ikke bange for noget længere. Så Fred, store smil og store bidder. Rachel kommer ind som nummer 2, og Hailey klar til en lille smagsprøve på noget. Det noget er et æble. Et modent, saftigt, rødt æble.
Okay, du kender reglerne. En lille bid og ikke mere. Læg frugten fra dig, unge dame. Okay. Rachel kan tillade sig lidt mere. Man må elske den knasende lyd, et godt æble laver. Lækkert! Nu håber Fred at spise halvdelen af tingesten i bare én bid. Pas på, mand, ellers går din kæbe af led. Au, noget sprang helt sikkert. Men Fred lader sig ikke slå ud og er straks tilbage. Tag det roligt, mand. Der er stadig meget mere i vente, så spar på kræfterne og følg reglerne ligesom alle andre. Disse fyre er spændte, og med god grund. Tingene bliver bare mere interessante, som tiden går, og spændingen er på sit højeste. Rachel, lille, ja eller nej. Fred, medium, ingen klager. Og Hailey, stor. Woohoo, den store afsløring. Råt kød? Det er uventet. Kunne du overhovedet tænke på noget værre? Jeg kan bestemt ikke. Det må være en joke, ikke? Jeg mener, vores gruppe er ikke en flok hulemænd. Men det ser ud til, at det er tid for jer tre at regredere og gøre det et forsøg. Fred går direkte til sagen. Det er svært at se på, men det ser ud til, at han fik en bid og stadig er i live. Så yay! Det kunne ikke have smagt godt. Rachel, undersøg det så meget du vil. Det bliver ikke bedre. Og der går hun. Kan du bebrejde hende for at løbe væk? Og nu, Hailey, tid til den store bid. Det er op til dig. Så kom i gang. Prøver du at sige, at du nægter? Nå, her er en forsmag på, hvad der venter dig resten af dagen. Ikke en bid mere mad, ingen chips, ingen chokolade og bestemt ingen pizza. Kom ikke og græd til os, når du vidste, hvad du skrev dig op til. Surmulbar, Hailey, det er din egen skyld. I det mindste er de to andre glade. Hvis du ikke følger reglerne, må du tage straffen. Undskyld, sådan er livet. Og dette er finalen, hvor vi finder ud af, hvem der har heldet med sig. Hailey, igen. Det kunne være godt. Fred, en lille bitte bid igen. Kunne være godt, og Rachel, en glad mellemting. Fred, vend det sure ansigt til et smil. Herre Grådig ville være den, der sluttede med en stor bid. Lækker. Rachel, indrøm det, du har ventet på dette hele tiden. De sandwiches ser uimodståelige ud. En mellemstor bid er bare ikke nok. Hailey lever det gode liv lige nu. Spis så meget du kan, pige. Damerne er så glade som muligt. Fred har besluttet at udnytte situationen og bliver ved med at bøje reglerne. Har du ikke lært noget i dag? Vi startede med, at du kun gav pigerne de mindste bidder, og er det sådan, det også vil ende? Nå, hvad synes du om din fødselsdagsudfordring? Ikke en dårlig måde at tilbringe dagen på, hva'? Hej Ashley, mød Kira. Dejligt at møde dig. Fornøjelsen er helt på min side. Ja, jeg glemte at nævne, at Kira er en zombie. Min skot. Kira er en gæst. Vi spiser ikke vores gæster. Kira laver sjov. Kira vil male et falsk bid. Kira vil derefter male zombie-viruset. Meget godt, Kira. Pas på, Ashley. Ser I? Hun bed mig. Nu vil jeg blive til en zombie. Det er Kira, Drille. Ha' det meget sjovt. Slap af, Ashley. Du vil have en veganer-zombie. Hun spiser kun spindelvæv og pasta. Gudskelov. Hej, mærkelige og uhyggelige ting. Kira forbereder Ashley til at sove. Tak, Kira. Men jeg har det fint. Jeg håber, hun ikke strejfer rundt hele natten. Jeg er allerede træt af hende. Det er min fritid, og jeg vil have fred. Hvad er det her? Det ligner... Er det jord? Ben. Se, hvad dette monster gjorde. Kira ønsker Ashley godnat. Kira zombie. Men Kira kvinde, og kvinder spørger altid, om de er smukke. Men skal Ben sige til Kira, om hun er smuk?
Når jeg formoder. Lavt selvværd. Jeg er ked af det, skat. Vi gør noget ved det. Jeg vil gøre dig til en topmodel. Her, prøv Hvad skal vi tale om? Disse sko får dig til at se smukkere ud, forstår du? Kira smuk nu, ligesom Kim Kardashian. Nå, godt at Kim ikke hører dette. Dog er det ikke så slemt. Lad os prøve noget andet. Nej, tag lidt makeup på. Det burde hjælpe. Kira ved ikke, hvordan man lægger makeup. Men Kira ser i et blad, hvordan piger bruger makeup. Kira prøver at være ligesom dem. Så vil Kira være smuk for zombieprinsen. Nu er Kira dronningen af de døde. Hej, hvordan har du det? Jeg er død. Og du? Kira! Hvad vil du, Ashley? Ashley, er du død? Nej, fjollet. Det er en joke. Sikke en skam. Jeg ventede på dig død. Det vil være bedre så end... Jeg tror, jeg er syg. Kira nyser højt. Ben må ikke se Kira blive syg. Ellers bliver Ben sur, fordi Kira aldrig bruger H og bliver syg. Kira kan være syg, men stadig klog. Hvorfor så bare? Hvad er det her? Kira, det er ulækkert. Jeg sagde det før, og jeg siger det nu. Hold dit snot væk fra alting. Gud, hvorfor er du sådan? Kira, vil du have frokost? Kira laver lækker mad til Ben. Godt, jeg er sulten. Jeg kunne spise nogle æg med bacon. Æggene er gode. Kira laver mad med sjov. Det er rigtigt, Ben. Du burde tænke dig om 2 gange, før du lærer Kira at bruge internettet og viser hende fantastiske YouTube-kanaler som vores kanal. Mens du var væk, lærte Kira meget fra den kanal. Hun lærte os kunsten at lave sjov. Så tøv ikke, hun er ikke længere en almindelig zombie. Æggene er på vej, menneskevand. Glem ikke baconet også, Kira. Der er intet bacon bedre end hjerner. Selvfølgelig hjerner. Hvad har Kira tænkt til denne særlige lejlighed? Så næste gang du viser Kira, hvordan man laver sjov, burde du måske bruge din hjerne først. Kira laver lækker mad. Æg med kød. Nyd det, menneskeben. Jeg tror, jeg skal kaste op. Stor tilfredshedssignal. Good. Ashley kommer i dag. Nå, og som altid skal de se en ny gyserfilm. Spis popcorn lyder ret godt. Med mindre der er en fræk zombie i huset. Kira, den snedige zombie, vil ikke gå glip af chancen for at lave nogle sjov. Hun begraver hånden godt ind i popcornet og venter på, at din gæst finder den uhyggelige overraskelse. Wow! Måske skulle vi se en komedie eller noget? Ingen problem, menneske Ashley. Meget mad er på vej til dig. Her, ven. Kira vil have, at du spiser godt. Tak, Kira. Du er den bedste zombie nogensinde. Ja, menneske Ashley. Kira er også bedre til at lave vittigheder. Meget godt, Kira. Kan du lide vittigheder? Jeg vil give dig vittigheder. Vi laver en spøg. Menneske mod zombie spøg-udfordring. Må den stærkeste vinde. Alle piger er bange for edderkopper. Og jeg er ret sikker på, at zombier ikke er en undtagelse. Gud, Kira, du har en edderkop på din skulder. Nej, menneske Ashley, det er ikke en edderkop. Men dette er en edderkop.
At leve blandt mennesker har sikkert lært Kira meget, men ikke alt selvfølgelig. For eksempel har hun ingen idé om, at tandpasta altid skal være våd. Er det ikke indlysende, at det er meget mere tilfredsstillende at børste tænderne med blodpasta? Det føles som om du har lækre hjerner. Ja. Mennesker og zombier er meget forskellige. Mennesker foretrækker frisk minttandpasta, og zombier længes efter blod. De kan ikke blive enige om smagen, men måske kan de stadig blive enige om farven. Jeg håber virkelig, at denne maniske stadig sover, så jeg kan børste tænder i fred. Hvad er det her? Blod? Kira, disse uhyggelige zombie-overraskelser vækker dig bedre end en kop kaffe. Hvis Ashley virkelig vil lave sjov med Kira, så bliver hun nødt til at bruge sin hjerne. Forstår du? Og det betyder en rigtig hjerne, eller i det mindste noget, der virkelig ligner en hjerne. Sød og saftig. Perfekt. Den engang, hej, menneske Ashley. Hvad? Er du også en zombie? Ashley, at spise hjerner er godt. Det gør dig stærkere. Du har ret, Kira. Men det er broccoli. Forresten, det er virkelig godt for din hjerne. Dårlig broccoli. Som du vil. Mere til mig. Hvad sker der med mig? Jeg er ved at blive en zombie, men mere en mærkelig slags zombie. Jeg tror ikke, jeg vil have hjerner. Jeg vil have orme. Hej, Kira. Jeg er en af jer nu. En zombie. Vent. Hvorfor er Kira bange for en zombie? Kira er også en zombie. Men mennesket Ben er en mærkelig zombie. Hvorfor spiser Ben ikke hjerner? Hvorfor spiser Ben orme? Simpelthen fordi de er ret velsmagende. Sikkert bedre end gamle, ulækre hjerner. Ja, du burde prøve dem. I stedet for at være bange for zombier, burde du prøve at lave sjov med dem. Det er sjovt. Lad dem vide, at din kvikke humor ikke kan overvindes. Selv ikke af en horde af... Wow. Det ser ud til, at vi er inde i en virkelig fed udfordring. Derfor åbner de... Hvad er dette? Jeg troede, at vi ville have det nemt, hvis vi boede her. Jeg vil ikke have stærk sovs. Og jeg er en arbejder. Det gør det. Ja, fordi jeg elsker mig så meget. Men jeg var stadig den heldigste. Se, jeg fik en grøn Fanta. Den er ikke kun lækker, men også meget sjælden. Okay, den kommer heller ikke ud af flasken. Tog en forkert Fanta. Nå, nu er jeg lidt klistret. Men det er lækkert. For sådan en lækker godbid kan man lide. Her er lidt mere. Du har dine egne godter. Og hegnet er mit. Ja, jeg troede ikke, jeg ville kunne lide det grønne hegn bedre end det orange. Lily, nu er det din tur til at spise vinger, skat. Jeg vil ikke give slip på korte forhold for hot sauce. Lille. Du kan ikke. Nej, ingen måde. Gør det ikke! Vent, du skal tilføje sauce. Hvorfor er I de eneste, der er så onde? Se, soldatens træning blev ikke spredt. Jeg er bange for, at jeg snart får ild. Jeg kan mærke ilden sprede sig gennem mig. Noget skal gøres ved det. Og jeg ved præcis hvad. Tid til en vandgud. Det gør det virkelig lettere. Men nu har jeg min anden fugl. Nu vil jeg bestemt ikke spise kul. Jeg siger nej, chihuahua. Sikken overraskelse. Hvad optog du? Og hvad klikkede du på for at tilslutte i dag? Sportmajs. Folkens gør det ikke større end mig. Jeg kan klare hele høsten selv. Ja, det får dine ører til at blive gule. Ven. Hvad? Du er... Hvad taler du om? Hvad? Du flår også gulvet op. Hvilken rædsel. Hvad sker der med os? Nå, de åbner op. Lækre måder. Vi er midt i en forbrydelse.
Det er ikke en velsmagende ting. Det er en kæmpe skræmmende krabbe. Det er alt for livet. Alex, det er din tur til at åbne låget. Wow! Den nejer ikke kun et smagstræ, men også legetøj. Nu er jeg en rigtig løve. En skildpadde? Pas på, du ikke ødelægger noget. Hey, se! Jeg har en hel sæk med frugten, og den lugter lækkert. Ved du, hvor man kan få dem? Spis det. Det er jeg enig. Du må ikke røre det. Mange beholder. Så giv mig mit stykke tilbage. Du må hellere ønske mig god appetit. Denne kartoffel er så fremragende. Det er sådan en spire. Ul. Nå, som sikke ikke. Det er din tur. Måske burde du ikke spise så store krabber. Jeg giver det. Nu. Til venstre. Synes du, det er sjovt? En krabbe går på ting. Bare rolig. Giv mig mit sværd tilbage. Værsgo. Nu har jeg intet sværd. Alt sammen på grund af min landers elendige skrammel. På den lyse side har jeg nu en masse slik. Wow, slik er lækkert, og jeg har ikke brug for et sværd. Undskyld. Hvad venter du på? Så Lily? Gør det hurtigt. Jeg er bange. Sandsynligvis bliver jeg ikke her. Kunne vi vinde et in-live publikum? Ja, jeg tror, du kunne selvfølgelig, men jeg kan altid. Behandle retfærdigt. Suras! Meget svært! Ved denne temperatur vil kronen være klar med det samme. Det er på tide, jeg prøver det. Det viser sig, at cock crab er en rigtig delikatesse. Ikke ligesom livcrab. Jeg er ked af det. Du er så varme på denne jord, at vores næser... Det er sandt. Men din næse er også vores farve. Ja. Wow. Sejt og usædvanligt. Jeg kan lide det. Tid til at finde ud af, hvad der venter mig i denne runde. Endelig. Godt. Jeg elsker Hubba Bubba. Violi af vandmeloner af Vaseline Dizzy. Okay. Hvad pokker er det? Den skål. Hvorfor kan vi ikke nå ham? Jeg bliver... Nej. Det er dine nye venner. Du skal lære dem bedre at kende. Det bliver sjovt, når du begynder at spise dem. Jeg skal spise med Worcester. Jeg håber, de ikke lægger æg ind i mig. Det er ulækkert. Det er væmmeligt. Det passer ikke i sengen længere. Det kan ikke ske med vores børn. Få et fly og gør dine orm færdige. Så er vi i gang. Sikke en gru. Hvad er det? Hvor ulækkert. Denne kylling er med. Hvad har det at gøre med mig? Kan du se? Det kan du ikke gøre, Pride. Stop med at brokke dig. Vi må hellere skynde os og spise vores vandmelon. Det er første gang, jeg har lært disse smarte ord. Hvad skal der til for at skære en vandmelon? Så Mester Økse vil hjælpe mig. Færdig. Nu kan vi begynde at spise. Vores smagsfaxis. Den må være meget saftig. Alex, stop. Indersiden af vandmelonen er rød. Og alt det røde er mit. Jeg er ked af, at jeg måtte indrømme det. Men så skal alle de lækre ting spises af mig. Kan lide det. Jeg mener, i det mindste kan hun arbejde hårdt. Det er trods alt min vandmelon. Du har ret. Denne vandmelon er meget saftig og meget sød. Det er mærkeligt at støde på sådan nogle lækre eksemplarer. Kære Alex, som din ven skynder jeg mig at fortælle dig, at som specialist for dig elsker jeg turen. Og et par kerner mere. Så det er det? Synes du, det er sjovt? Synes du slet ikke, det er sjovt? Jeg er nødt til at spise en vandmelonskrald. Tak, Lily, for at fratage mig min lykke. Tillykke. Spis Hubba Boo allerede. Jeg er enig. Det er på tide. Normalt er denne tyggegummi meget sød og saftig. Hvordan var det?
Jeg Er det håber, godt? intet er ændret i dag. Meget, meget, meget. Men det er ikke alt. Nu vil jeg vise din mesterklasse nogle lysende bobler. Her er en lille overraskelse, når hun finder ud af, at jeg har gemt en vandmelonkerne. Nu vil jeg sprænge din boble for at stjæle min vandmelon. Nej! Se, Lily! Rød ser dig virkelig! Det er ikke for små børn. Hey, wow! Se, nu har vi også farverige hoveder. Wow, hvilken stop lige her jeg er. Stop! Selvfølgelig, alligevel. Wow, tag det roligt. Hej, min nye ven. Det er så skræmmende. Vent. Wow! Hans ven viste sig at være sejere, end jeg troede. Men jeg vil stadig fortælle dig. Det ser ud til, at Det er nogen... ikke stærkt nok. Jeg vil bevise, at jeg kan gøre det. Giv op. Go! Ja, jeg gjorde det. Så er det tid til noget marmelade. Lad mig hjælpe dig. Endnu et stykke. Jeg har ikke brug for din hjælp. Jeg er ret god til det selv. Hvor hurtigt jeg klarede det der. Nu er det din tur til at åbne listen. Au, det er min tur til at blive fyret. Jeg forventer til sang. Hvad skal jeg bestille? Du ved, jeg er Løg ikke. Jo hurtigere du spiser, jo hurtigere vil vi komme efter dig. Det er egentlig alt for denne kanal. Det er ulækkert. Det er ikke mig. Jeg gjorde det ikke. Du er nødt til at spise det eller drikke det, ikke? Jeg har en god idé. Hvorfor spise æg, når du kan drikke dem? Jeg har også en blender til sådan en lejlighed. Ja, fint. Når kokken Alex er en kriger, lægger han ikke mærke til små ting. Vi er meget yngre. Jeg er virkelig genert over at åbne mit hoved. Jeg synes, det er meget, meget flot. Lad os gå og lave en cocktail. Dette er alt for dig. Det eneste, der mangler, er at pynte cocktailen. Så Casey, velbekomme. Lad os gøre det bedre. Jeg vil hellere drikke end alt dette. Ja, det kan jeg gøre. Jeg har set dit ansigt. Hvad har du gjort? Nu er jeg dækket af æg. Ups, Alex. Du har skidt dig i ansigtet. Forresten, hvad er der under dit låg? Vi er lige ved at finde ud af det. Jeg ville ønske, at jeg ikke vidste det. Der var ærter, der ventede på mig her. Det er godt, at jeg ikke ved, hvordan man åbner disse vægte. Jeg ved ikke, hvor slemt det er. Nu vil jeg sigte ærterne om. Føl ikke dårligt, jeg hjælper. Lily, du er så stærk. Jeg håber, at en ærte ikke får mig til at kaste op. Dette blev meget velsmagende. Troede aldrig, jeg ville kunne lide ærter. Noget foregår inden i mig. Ups. Jeg er ked af det. Jeg kan ikke trække vejret herinde. Det vil brænde mig jo. Hej folkens. Vi laver en klods. I ved, den er i grøn. God eftermiddag alle sammen. Så, vi er nået til den sidste udfordring. Piger, jeg vil bestemt aldrig glemme denne udfordring. Sejre den store boss ved indgangen. Hold på hattene. Aha! Hvis der er regn eller slud i vejrudsigten, har du den perfekte mulighed for at tage hvad som helst med ind i en film, uden at nogen opdager det. Hey, Ben, det er en ret stor paraply, du har der. Molly begynder at fylde folderne af sin accessory, og der er uendeligt mange af dem. Dette er perfekt. Ja, det er lækkert, men jeg bør gemme det til filmen. Så meget vidunderligt slik. Skynd dig og hop ind i mit dejlige varme tørklæde. Okay, arbejdet er gjort. Nu til den svære del. Og vores par er tilbage i teatret fuldt ud sikre på deres succes. Bare se på dem. Man ville aldrig vide, at disse to er frække regelbrydere, der smugler ulovlige madvarer på sig. Molly nærmer sig først. Hun er så modig. Her er min billet. Tak. Lad mig se det. Jeg vil ikke komme for tæt på mig, hvis jeg var dig. Jeg har en frygtelig hoste, ser du. Kom derind hurtigt. Få ikke dine bakterier på mig. Tag din hoste og gå allerede.
Kan du tro, hvilken tilstand folk kommer her i? Ben, det er din tur, store fyr. Okay, så det er tid til vores store sceneparaply. Ben går mod teatret i fuld fart, indtil vagten træder ind i hans vej. Goddag, frue. Jeg giver dig lige et hurtigt tjek med denne. Det havde jeg ikke forventet. Hvad har du i denne paraply? Vis mig. Det er bare en paraply. Det regner skomagerdrenge derude. Og alligevel er den knæstørre. Giv mig den, sagde jeg. Kom ud derfra, Ben. Løb. Hold da op. Se alt det her. Hvad er der på mit hoved? En frø. Det er bare ulækkert. Sikke en lille løgner. Prøv at narre mig. Molly og Ben fortsætter deres søgen efter måder at hacke systemet og få alt, hvad de vil forbi vagten. Ben har en anden bunke slik, og Molly har en sky af candyfloss. Hvad har de fundet på denne gang? Ben har bestemt noget i ærmet. En lille forvandlingsmagi, og... Nå, det var uventet. Ben har fundet sin feminine side, og Molly er blevet grå tidligt. Wow, du er et geni. Ser godt ud, lækker. Pink er virkelig din farve. Tid til at gemme de søde sager. Molly har en saks og dobbeltklæbende tape at arbejde med, og Ben skal bruge 2 almindelige balloner. Har du allerede regnet ud, hvad de tænker? Dæk den dobbeltklæbende tape med candyfloss. Sæt så meget som muligt på, så tapen bliver fyldt og fluffy. Nu skal Molly trække papiret af tapen og sætte sin kreation på sit ansigt. Dejligt, skæg, skat. Ben puster derefter sine balloner op, der er fyldt med snacks, binder dem og gemmer dem i sin skjorte. Sikke en figur, han har. Giv mig 5, Molly. Lad os gå i biografen. Ben og Molly er allerede i biografen. Vagten spilder ikke bare tiden med at stå rundt, men bruger sine pauser på at løfte vægte. Klar, venner. Denne gang vil Ben tage chancen først. Hej. Jeg skal bare se en film. Det havde jeg allerede gættet. Din billet? Jeg glemte det helt. Her er den. Okay, så gå bare ind. Nå, det må jeg sige. Ben formåede at narre vagten og glider nu sikkert ind i auditoriet. Kom nu, Molly. Jeg venter på dig. Molly er begejstret for Ben og skynder sig op for at slutte sig til ham indenfor. Nå, hej der, bedstefar. Blev du træt af at sidde derhjemme? Ja. Besluttede mig for at strække benene. Her er min billet. Hvad mener du med billet? Ældre kommer gratis ind i dag, men der er noget på din overskæg. Hvad er det her? Det lugter af sukker. Nej, jeg er bange for, at Molly er blevet opdaget. Vagten smagte på hendes skæg og ved nu, at det kun er candyfloss. Sikke et frækt træk, gamle mand. Hvordan tør du prøve at narre mig? Frækheden. Selv ældre folk har ingen skam nu om dage, men jeg er for skarp. Molly og Ben bryder deres hjerner for at finde en anden måde at få alle deres yndlingssnacks forbi den vagtsomme vagt. Måske hvis jeg varmer mit hoved lidt op, kan jeg hurtigere finde på en idé. Hey, det virkede! Molly, hvorfor gemmer vi ikke slikken i vores varme hatte? Og nogle tykke vanter vil også gøre tricket. Fantastisk. Vil du have en konkurrence om, hvem der kan få mest ind i deres hat og handsker? Det her bliver mere end nok, vil jeg sige. Se lige det. De 2 kaster, hvad der ligner en endeløs mængde godter i de hatte, og de har stadig deres vanter at fylde også. Ingen vil nogensinde kunne gætte, hvilke lækre skatte, der gemmer sig i dem. Klap det hele pænt ned og opsæt hurene på vores hoveder. Perfekt! Disse ting er fyldt med slik, og jeg har endnu mere i min hat. Okay, nu er jeg ikke kun klar til at tage imod vinteren, men også den alt for opmærksomme gamle sure vagt. Lad os komme i gang med festen. Hej folkens, giv os en tommelfinger op for alt vores hårde arbejde og en god tid for alle. På vej, Ben og Molly er kommet direkte fra Nordpolen, og de ryster stadig af kulde. Eller måske har al den rysten mere at gøre med frygt. Begge svar er fuldt ud plausible på dette tidspunkt. Hej. Her er du. Gå ind og find din plads. Var det en fyr eller en istap med hat? Jeg kan ikke tro, hun købte den. Seriøst. Endnu en person med vintertilbehør i denne varme. Og hun danser. Molly er klar til at gentage Bens optræden. Men nerverne har startet hendes hip-hop-bevægelser. Jo, min ven, tag min billet hurtigt. Filmen var bare mit første valg. Jo. Giv mig 5, mens jeg danser. Hvad pokker er det her?
Ups, det ser ud til, at Molly tog sin nye persona lidt for langt, og nu aldrig vil se den anden side af den dør. Hvorfor tager du ikke den hat af? Nej, nu er du i store problemer, Molly. Alt dit slik væltede ud lige foran hendes øjne. Hun er ved at eksplodere af vrede. Løb, mens du stadig kan. Var det bedste, hun kunne finde på? Sikke et latterligt forsøg. Selvom... Vores søgen efter måder at smule alt den slik, du vil have ind i biografen fortsætter. Og Molly og Ben er fuldt engageret. Tænk Ben, tænk. Jeg skal skjule slikken på en måde, så vagten aldrig opdager dem. Ja, okay, min manicure kunne også bruge en opgradering. Hold telefonen, Molly. Det er det. Ben, jeg har det. Okay, fortæl mig, hvad har du fundet på? Hør her. Hvorfor ikke sætte slik fast på vores ting med noget klæbredt? Wow, Molly. Hvem er nu geniet? Tag en lille smule modellervoks og placer et stykke slik på det, så er du klar. Nu kan du sætte Skittles på hvad som helst. Ben bruger dem til at gøre sine briller til blikfæng, og Molly går efter en sød manicure. Wow. Og hun har også lavet et pandebånd af skumfiduser. Ser ret fantastisk ud, ikke? Og vigtigst af alt, det er lækkert. Sikke et look. Mand, mine negle er helt perfekte. Vær ikke jaloux. Nå, er du klar til den store premiere? Den hedder Den Godtroende Vagt. Der er ingen tid at spilde. Damerne først. Dette er til dig. Jeg ser, du tjekker min dristige nye manicure ud. Ja, selvfølgelig. Din billet er i orden. Tak. Og hvad med min farverige negle? Kan du ikke lide dem? Wow, de er meget originale. Det er sikkert. Kom nu, vil du tage din billet tilbage allerede? Okay, tak. Jeg var så bekymret. Nu kan jeg tanke lidt op. Er det den nyeste trend? Måske skulle jeg også få lavet min negle sådan. Ja, Molly kom forbi hende, og det betyder, at Ben også bør være håbefuld med hensyn til sine chancer. God eftermiddag. Hvad synes du om mine smarte briller, skat? Jeg ved, du er imponeret, ikke sandt? Ben, nej. Hvad laver du? Har du ikke lært noget? Tilsyneladende ikke. Det ser smertefuldt ud. Igen, præcis samme sted. Er mit øje stadig i sin sokkel? Ja, det er stadig på plads, Ben. Men jeg er bange for, at din slik nu er i vagtens hænder, og hun vil ikke lade dig komme ind. Molly og Ben er nede i cool-kælderen. Er de virkelig løbet tør for idéer? Nej, Ben har alligevel udklækket en plan af en slags blomster. Og de må være for at bringe et smil på hans vens ansigt. Så sødt. Molly, her, disse er til dig. Blomster, virkelig. Tak. Ja, alt for at løfte dit humør i det mindste et øjeblik eller to, Molly. Molly er dybt rørt over gestusen, og hun synes også, at hendes buket kan være mere end bare øjenguf. Molly, godt tænkt. Hun tager stykke efter stykke slik og placerer det lige mellem kronbladene. Wow, det ser endnu sejere ud, end jeg havde forestillet mig. Så det dynamiske duo fylder blomsterne med så mange søde sager, de kan. Ingen ville mistænke en buket, vel? Tid til at teste den teori i praksis. Og så går Ben og Molly tilbage til teatret med blomsterne i hånden. Selvom der er flere godter end planter der. Molly, du bliver tilbage, så du virkelig kan spille datescenen til fulde. Det skal se naturligt ud. Og se den flotte fyr. Og han har en buket blomster med sig. Er de til mig? Min kæreste ser ud til at være forsinket. Så ikke til mig. Sikke en skam. Jeg elsker bare at få blomster. Jeg er her. Hej Ben. Sikke en smuk buket. Jeg havde slet ikke forventet dette. Jeg har vores billetter. Dette er vores første date i dag. Romantik, ung kærlighed. Det er alt sammen så sødt. Gå endelig ind i to. Jeg ved ikke, hvorfor nogen skulle give mig gaver som det. 2 store skåle med slik står foran de to, men hvordan kan de snige alt det forbi en vagt som vagt? Der er så meget at skjule. Molly fandt hurtigt på noget. Hun kan kamuflere den skål lynhurtigt under sin trøje. Med en mave af denne størrelse er jeg tydeligvis ved at sprænges. At være gravid er ikke noget stykke slik. Kage. Molly kan nemt klare dette super simple trick, men hvad med Ben? Han kan tydeligvis ikke spille graviditetskortet. Kan han? Ben, du har aldrig set bedre ud.
Jeg ved det. Jeg er frygtelig flot. Eller skulle jeg sige smuk som en prinsesse? Vores 2 gravide er klar til at nyde en romantisk komedie, vil jeg sige. Og med alle de snacks, de har gemt i deres babybuller, kunne de se en filmmarathon, hvis de vil. Molly er på vej for at få en god plads, hvis hun når så langt. Hej, her er min billet. Kan jeg komme hurtigt ind, tak? Min ryg gør bare så ondt. Hvad? Hvilket lille mirakel. Tillykke, frøken. Gå endelig ind og gør dig det behageligt. Er det ikke dejligt? Fantastisk, Molly er inde. Det betyder, at dette trick er idiotsikkert. Alt, hvad jeg behøver at gøre, er at skjule mit blå øje under disse solbriller. Og så er jeg klar. Meget gravid dame på vej. Pyha, jeg klarede det endelig. Se, hvor stor min mave er. Det er en baby, intet andet. Og her, jeg har også dette. Wow, en anden kommende mor. Alt for snart, unge dame. Det er et ret mærkeligt outfit, hun har på. Men ved første øjekast ligner det en almindelig gravid kvinde. Noget er mistænkeligt her. Hvad ser jeg under de solbriller? Det blå mærke ser meget bekendt ud. Jeg tror, jeg ved, hvis værk det er. Ja, fordi det er midt. Så hvad har vi herunder? Det er det ikke en babybule, men en skål med slik. Prøver du at smugle det ind i min biograf? Hvilke forfærdelige anklager. Jeg har ikke engang lyst til at se filmen længere. Ja, skrid, mister! Græd til nogen, der vil lytte. Mit arbejde ender aldrig. God eftermiddag. Stop. Ingen slik på hospitalet. Godhed. Hvad? Det er dårligt. Det er meget dårligt. Se på ulykke. Kom nu, skynd dig. Hvad? Hvem har du taget med? Nej. Min bror. Hvad er der galt? Er alt slemt? Gud. Det var lige ved at tage hele mit liv. Nancy. Det var en prank. Kun til dig. En masse slik. Kom nu, venner. Bror, tak. Dette er bogstaveligt talt fantastisk. Den bedste bror i verden. Sejt. Nom nom. Nom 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 nom. Hvilken vidunderlig dag. Stop. Hvad har du i dine hænder? Slik? Lad os se nærmere på det. Nej. Hun tog mit yndlingsslik. Hun tager også mine chips. Men jeg har en idé. Far vil ikke kunne gøre det, men som sygeplejerske har jeg en. Søde pige, jeg er din kollega. Husker du ikke? Vi studerede sammen. Jeg er kommet for at hjælpe dig. Hav en god hvile. Og gå. Fedt. Danny er ikke tilladt. Giv mig den. Dejligt. Plus, hele boksen så praktisk ud. Lad os gå. Hej, søs. Jeg har en overraskelse til dig. Det er en hel boks med slik. Vil du? Og nogle chips også. Jeg vidste, du ville kunne lide det. Moms. Hvor lækkert. Hej, Collie. Hvad laver du? Jeg skal nok finde dig. Jeg vil tæske alt det katteagtige ud af dig. Nej, hvor blev jeg af? Piger, her er æselsken. Bare spis det ikke. Hvordan mit hoved gør frygteligt ondt. Stop! Giv mig slikken. Kan jeg ikke gøre alt lidt? Hvad foregår der? Doktor. Kan du ikke se, at mit hoved gør ondt? Hjælp mig. Tak. Selvfølgelig. Jeg er glad for at finde noget i min doktors taske. Vi tager vist dette slik. Tak så meget. Du reddede mig. Vent. Hvad? Dette er ikke en pille. Det er Skittles. Hvad har du der? Der er et helt sæt her. Nej. Undskyld. Du kan ikke engang forestille dig. Han giver mig slik. Ikke en pille. Er du okay? Forstår du ikke? Du kan ikke tage det med ind. Må jeg gå først? Okay. Tak. Jeg er ikke her. Hej? Jeg går ind. Der er ingen slik. Hvad?
Og hvad er det? En pose Skittles. Vent. Fyr i kørestol. Er du lavet af slik eller noget? Hvad? Gå ud af hospitalet med dine slik. Åh nej, vent et øjeblik. Det er bedre. Og hvad med dig? Giv mig chipsene. Skjul dem ikke. Hey skader. Hav en god dag. Hvad sker der? Er du i live? Du har det dårligt? Gå tilbage til afdelingen. Ja. Og sørg for at sige til lægen, at han skal sætte en bøjning på en cykel eller sådan noget. Hvad? Hej. Kan jeg hjælpe dig? Hey. Er du okay? Barney Sultan. Jeg fik at vide, at du var... tak for dette, hvor sødt. Du er så venlig. Velbekomme. Hej, skønhed. Kom, Chi-Chi. Hej, hun er min kone. Jeg kan bedst lide dig. Er din bror død? Det er mig. Hvad synes du om mit kostyme? Se lige der. Jeg har noget til dig. Ikke penge, men slik. Ja. Må jeg også spise det? Ja. Tak. Meget rart. Lækkert. Stop. Slik er ikke tilladt. Ja. Alt har noget hørt her, men du er nødt til at prøve slik. Skal jeg give hende min slik? Selvfølgelig ikke. Et mareridt? Hey! Men jeg har en idé. Jeg vil gemme mine Skittles, så sygeplejersken ikke ser dem. Lækkert. Det er meget enkelt. Lige sådan. Genialt, ikke sandt? Lad os bare gå forbi sygeplejersken. Hvad har du? Din arm. Jeg er såret. Hvad er der galt med den? Undskyld. Gud. Op. Skynd dig. Lad os gå. Jeg brækkede min arm. Det gør ondt. Virkelig meget. Tid til en pause. Hvorfor råber du? Lyt igen. Det er slik. Forstået. Gå ind og... Ikke Det er- Skittle. Skittles. Dreng. Rund og åbne låget først. Det er lækkert. Det er mange vingummiorme. Jeg vil spise min med stor fornøjelse. Lækkert. Jeg er ikke sikker. Hele pointen med dette er marmorering af orme. Med dine fingre. Lad mig hjælpe dig. Kom nu. Hvorfor skal du råbe lige med det samme frem? Du ringer til mig næste gang. Jeg viser dig. Jeg kan ikke engang se mine fingre på ham. Hvorfor sender du mig disse skiderikker? Hold dem for dig selv. Tror du ikke, jeg kan gøre det? Jo, det kan jeg. Tag den. Skid. Sådan nogle velsmagende kugler. I mig. Tak fordi du beundrede. Okay, pokkers. Jeg glemte det helt. Jeg sværger på min vingummibamser. Okay. Pis! Jeg glemte det helt! Jeg sværger ved mine vingummibamser! Nu har jeg kun en tilbage! Nå! Jeg har ikke sjov med at se Mima spise hendes venner! Måske burde jeg ikke? Jeg skal kaste op! Kom nu, stop med at vinde! Ikke mere! Jeg sagde, jeg vil lave sjov! Og jeg vil få dig til at spise dem alle alligevel! Min Gud. Du er hjemme hele tiden. Hej, Mellus. Se, vandet er her.
du hurtigere. Sten, saks, papir. Ja, jeg vandt. Ulækkert, men jeg tror, at dette kan få os ud til... roser og blomster. Hvad vil du nu? Ja. Jeg vil ikke finde mig i det. Hvor er min forhammer? Kakerlak, jeg bliver nødt til at eliminere. Kom her. Få det. Vi er ude derfra. Lige nu. Christian. Hvad laver du? Han er væk. Jeg har mistet ham. Ja, det var det. Under min klinge. Det er en skam. Jeg var nødt til at slå ham så brutalt. Men nu vil jeg have mine kakerlakker. De smager meget bedre. Ja, de er åbenbart mere velsmagende end det rædselsfulde, jeg fik. Du kunne have delt dine lækre skabninger. Nej. Jeg vil spise det alene. Stoppe det. Jeg har ikke brug for en skjorte. Hvad skal jeg gøre? Jeg spekulerer på, hvad der venter os i dette rum. Kaktus. Det ser meget mærkeligt ud. Ser ikke ægte ud, fordi nålene er i en slags glitter. Ja, det er rigtigt. Det er overvældende. Så har jeg igen uheld. Du må da lave sjov med mig. Jeg vil ikke spise en ægte kaktus. Det er så ulækkert. Enig. Ved du, hvad der ikke er gjort? Marmelade. Se dig selv forresten. Jeg vil også have en marmeladekaktus. Kaktusen kan kun vokse i marmeladejord. Jord, hun slap en håndfuld med mig. En mere hænder op. Der er allerede en orm i marmeladejorden. Det er så godt. Lad en datter selv vente på sådan en lækker marmelade. Hvad? Lækkert! Mile, du har sådan et sjovt ansigt. Jeg kan lide kjolen, når du spiser vores tutus. Er det tid nu? Jeg bytter alle metallerne straks, så du ikke bliver til et pindsvin. Jeg har nåle over hele mit ansigt nu. Ups, det var ikke med vilje. Med vilje! Jeg skal vise dig, at det ikke var med vilje. Åbn munden! Vi skal til at spise en lækker kaktus. Hvad laver du? Jeg vil ikke... Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Yes. Det er klamt. Du dræber mig først. Min Gud, hvad? En lort. Det er for meget. Men det ser ikke ud til at stinke. Og det smager godt, fordi det kun er marmelade. Du har marmeladen, så jeg har smaget det. Min Gud. Ja, det er lidt for meget. Men du kender reglerne. Jeg er glad for at gøre min del nu. Dette er den lækreste lort, jeg nogensinde har spist. Mela, du burde også få styr på dit snart. Men hvordan? Jeg vil ikke spise det. Selvom det, for at være ærlig, ikke lugter dårligt. Hvad? Er det godt? Ja, det er meget godt. Det har aldrig smagt noget sejr. Nej, det går ikke. Jeg bliver dårlig. Nej, jeg kan ikke se. Okay, løb væk. Så nu
ikke kun i mine chokolader. Jeg er i